but I'm not him. I explain, so watch what you do, or you will find yourself very next. That's why you laying on your back, looking at the roof of the church. Preacher telling the truth and it hurts. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Så, så, hvordan går det? Hej Jonas, hvordan går det længe siden? Ja, så Hassan, hvordan går det? Det går fint nok, jeg har slet ikke set dig siden sidste skoledag. Nej, jeg går ikke i skole mere. Går du ikke i skolen? Nej, jeg har droppet det der for længst. Ja. Hvem er det? Er du stadig god, som du var før, det der karakterer 12? Ja, det der går fint nok. Jeg troede, det ville blive sværere, men jeg kan stadig følge med. Så det går fint, eller? Ja, jeg får gode karakterer. Min far, han er ret stolt af mig. Hvad med din mor? Hvordan har hun det? Min mor, du ved mig og min mor, vi har aldrig kommet godt ud med hinanden, man. Det er bare, så hun tror, at min biologiske mor, du skal komme hjem klokken 9, du skal gøre det. Helt væk, man. Jamen, hun er jo en god mor. Nej, men jeg snakker altså, om det. Det er det vigtigste. Jeg foretrækker heller min biologiske mor. Jamen, ja, hvad kan jeg sige? Men ja, jeg skal lige hen og aftale noget, så kan vi lige vente her ved mødepæret. Med dem der er derhen? Ja, med dem der. Så bare lige 2 sekunder. Kommer du tilbage? Ja, ja. Okay, fint. Okay, så. Jo, har du varen? Ja. Hvad hælder det om? Hvad Hallo? Hvem er det? Og Jonas, hvad så? Hvordan går det? Jeg havde ikke engang dit nummer, jo. Om jeg kan komme ud? Jeg står lige og laver nogle historielektier lige nu, men... måske klokken 4, kan du det? Klokken 4, okay. Nå, så vi mødes ved Munkevinget. Okay, det er fint. Hej. Thank you.
Han var lille og dum og rang rundt med de seje for at være som dem og glemte alt om at lege. Det var sejt at være syg, det var galt at ryge. Det var sygt at være gangster og kæmpe for sin by og være kendt i sin by som en galt psykopat, der kunne tage sin kniv frem og stikke dig ned fra sin sag og rulle folk på gaden for at tjene lidt brød. Tag købsen og sprut eller købsen og fød. Tog til fest for at slås, for han elskede at slås og testede sin flok, man fik tæsk af en flok. Han blev puffet og skubbet og slukket i ryggen og tog hjem midt om natten helt fucked og blodig, for han var min lille dreng, der spiste sit liv. Til han blev mand og spiste sin tid. Til han fik nok af sig selv og ville være kriminel. Du ved, at du kan stoppe, hvis du har det ind i dig selv. Du ved, at livet er andet end at være kriminel. Du ved, at tiden går. Du ved, at klokken slår.